tændt, jeg er bange for at slå mig i det her. Jeg aner ikke, om det er tændt endnu. Det tror jeg, det er. Okay, hej vloggen. Velkommen til. Jamen, vi er kommet her. Okay, jeg ved ikke, om det der, det giver nogen mening. Nej, det tror jeg ikke. Det håber jeg godt nok ikke, jeg gør. Det gør jeg. Det gør jeg. Hej, ignorer det her. Okay, så lige nu der er vi delt op i drenge og piger. Så pigerne, de springer på tumbling-tracken og i trampolinanlægget. Jeg er med en konkurrence om baglænder og flikflakker. Så det er meget sjovt lige nu. Okay, er I klar? Disket. Jeg landte på min pole. Okay. Du er den hurtigste indtil videre. Åh, den hurtigste, det ved jeg godt. Okay, det var... Nej, okay, den var der ikke. Det vil jeg også godt sige. Det var der ikke. Du vil ikke lade Mikkel vinde. Nej, Mikkel vinder aldrig. Den må jeg føre på, den der. Altså, det var ikke særlig hurtigt. Hvad? Hvad snakker du om? Hvad er det der? Hvad er det der? Det var sådan din så ud. Så har vi oprøvet det. Okay, så lad mig lige se, hvor hurtigt du kører. Okay, Mikkel har vundet. Jeg siger det, altså jeg kan køre først og sidst, jeg vinder alligevel. Han kan tage tilløb inden for Aarhus, han vil ikke nå mig til sokkeholderne. Okay, jeg ved, det er måske ikke så klogt det her, men jeg bliver på boost, inden jeg er færdig. Han sagde, du kan tage tilløb inden for Aarhus, sagde jeg. Fint, jeg har den nu. Du hoppede bare nærmest over bordene. Men det er jo sgu da... Var det ikke hurtigere? Ja, du skal sætte af meget længere udefra for at glide på de to borde. Men du starter sådan med at glide her. Ja, det er godt, det er så. Mikkel har stadigvæk vundet. Ja, tak. Mikkel, du har været... Havde vi regnet med det? Hvad skal du nu? Jeg skal lave mit specielle holstandstrik, som ikke er et holstandstrik. Så bare rulle for videre rundt bordet. Okay, det var udmærket. Sådan. Nå, jaj. Jo. Jaj. Jo. Let's go. Come on, Noah. Hvordan var det, han kom ned? Sådan her, og så rullede du bare ned. Og så lavede du en salto, eller hvad? Ej, okay. Jeg kan slå mig på det her. Jeg ved ikke lige, hvordan det her kommer til at gå, må jeg ærlig indrømme. Men hey, vi giver altid det et forsøg. Værsgo, Noah. Starter du helt op med mig? Jeg starter bare her, så går jeg derned, vender jeg mit hænder. Okay, fint. Okay, okay. Okay, jeg skal lige have lidt fat. Det er okay. Ja. Ja, og så trækker du den op igen. Hvordan? Hvad er det her? Det er det nye trick, der hedder skildpadden. Det er sjovt, det er kun det, der kan. Det er godt, Noah. Nu har du noget nyt at træne. Hvis I vil se Noah lave det i showet, så skal I købe billetter til showet næste år. Okay. Det er godt, Noah? Jamen, jeg har den om en måned. Det er i orden. Vi tester det om en måned. Okay, det var lidt dumt sagt, det der faktisk. Altså, jeg håber, I lige har vil sige det der med, at vi tester det om en måned, ikke? Men Så kan folk se det i showet til sommer? Ja, 100%. Der har jeg den. Okay, den her, den tager jeg. Er det også hurtigst, eller hvad? Lad mig bare lige se, hvor hurtigt du egentlig er. Jeg tager ikke hurtigt til det her. Det var ikke engang hurtigt, det der. Ja, okay. Ja, den er nem, den fører jeg på, gør jeg ikke? Du starter sådan med at glide her. Jamen, det er fordi, du har så meget fart på. Du er den bedste til at hoppe hen over bordene. Jeg hopper jo ikke, det er løgn! Jeg er med en ny syg challenge. Og det er helt første gang, vi gør det sammen.
vi er i gang med at træne det, sådan, det sværeste trick i showet. Og der er ikke rigtig nogen af de andre, der kan. Så skal jeg kan lige vise dem, hvordan man gør. Er klar? Det var bare det. Jeg ved ikke, hvorfor de andre ikke gør det. Altså, jeg har gjort det i showet før, så jeg burde jo også kunne gøre det nu. Helvede, du giver den. Jamen, jeg tør ikke! Trimmer! Jeg tør ikke, ja. Jamen, det... Og så lægger du op i fanden. Jeg er bange for... Jeg er ærligt talt, jeg er bange for at slå mig i det her. Jeg er bange for at slå ben, arm, mave, ryg. Arh, hvad var det? Det er jo svært at få benene op, egentlig. Ja, men i det mindste, så slår du dig ikke. Nej, det er faktisk rigtigt. Det der, det var rart. Okay, så gør vi lige det igen. Ja, kom så, drenge. Jeg er sur. Er der flere, der skal have pude? Okay, I skal ikke få mig til at lille en rut, for helvede. Der er flere, der skal have pude. Det er ikke sådan her, folk de kender dig. Nej, det er så... Du må klippe noget af det her ud, ikke? Det er ikke så fedt, det her. Er I klar med modden eller puden, eller hvad man siger? Det bliver ikke i dag. Det gør det ikke. Jeg har taget dig alle tingene nu, fordi... Nej, nej. Rumpen. Der slår jeg dig. Så får du rumpen. Tak. Tillykke med det. Tak. Så tog jeg resten. Vi ved alle sammen godt, det er springende, der tæller. Ikke? Nej, det er det ikke. Så tager du mig ikke i noget, jo. Det er helheds. Han er bedre end dig til at trippe. Jeg kan godt tage dig en lille. Hvad kan Mikkel mere end trippe, ikke? Jeg kan tage dig alle runder på min. Nej, du kan ikke. Du ved også, nej, ved du hvad? Stop det der, stop det. Har du rødt mærke her i fælde? Om du har et rødt mærke? Nej, det ved jeg ikke, man kan ikke se det på kamera. Det var fordi jeg skulle rode ind i nettet på den der trommebil. Det gør faktisk lidt ondt. Det er effektivt det der. Vil du sige noget? Nej, faktisk ikke. Okay, det der foregår lige nu, det er at Jens rekord i stik, det er 52. Og den skal jeg prøve at slå, eller prøve at vinde over ham. Så Jens, er du klar til at, komme videre? Ja. Jordan. Jens rekord. Den er på 52, den vil jeg stikke. Okay, så er det sidste i den her blog, okay? Mesteren i nudlemænderne. 2, 3. Mm. 39, 40, 41, 42. 43, 44, 45, nej, nej! Du har stadig været med, hvad Jens lavede, så jeg tager det som en sejr. Det var et sødt forsøg. Jeg vandt stadig. Jens, jeg vandt stadig over dig. Så er det en sejr. Tak fordi I så med. Husk at like, subscribe, og så ses vi jo bare i næste video. Hej.